Hej, jeg hedder Kasper, og jeg står heroppe i vores fotostudie hos fotostudiet iLight. Vores fotostudie her, det kan man også benytte til videooptagelser med lyd. Og i sagens natur, fordi det er et rundhorisontstudie, så er der en masse lyd, som står og hopper frem og tilbage og giver en masse rumklang. Det har vi prøvet at afhjælpe ved at hænge nogle wattæpper op, som I kan se her. Men man kan også gøre noget andet. Jeg har påmonteret mig her en almindelig microport her på min brystkasse, som man vil gøre i en normal interviewsituation, og som I kan høre, så giver den rigtig meget rumklang. Til gengæld så har jeg også påmonteret mig en headmic, som I kan se her. Der er selvfølgelig lidt mere synlighed i mikrofonen, men til gengæld så kan man stort set eliminere rumklang heroppe i studiet. Bare et lille trick til jer, der vil skyde testimonials eller andet, hvor der skal bruges folk, der taler og så videre. Den her mikrofon, den kan man leje af os, og man kan selvfølgelig også tage den med selv, hvis man ønsker det. Rigtig god fornøjelse.